Så er der nyt fra Jafo. Vi har i lang tid gerne ville gøre noget for holocaust-overlevende. Og dem er der jo ikke så mange af tilbage længere. Der er selvfølgelig en god del her i Israel. Og vi har gerne som kirke også ville gøre noget for dem. Selvfølgelig fordi, at først og fremmest fordi, at der er et behov. Altså der er mange ensomme, og der er også mange, der slider med simpelthen at få de økonomiske ender til at nå sammen. Men også fordi, at kirken jo generelt set desværre bliver set på som en institution, der ikke altid har stået op imod jødeforfølgelse, og endda nogle gange har været forfølgeren. Og derfor ser vi også, vi føler os ekstra tilskyndet til at møde de her mennesker. Og give dem en oplevelse af, at kirken også kan være gode nyheder, og ikke bare dårlige nyheder. Men det var lidt svært at få det til at fungere. Vi har for 4-5 måneder siden kontaktet flere organisationer, der arbejder med holocaust-overlevende. Og de har takket for vores henvendelse, men der har ikke rigtig været et gennembrud. Vi er ikke blevet bedt om at komme med ud eller noget. Men altså, i sidste uge, så ringer de så, og 2 af vores medarbejdere fik lov at være med på et besøg en ældre dame, og havde nogle rigtig fine timer der. Og skal så altså også besøge hende fremadrettet nu. Og vi håber, at det måske kan sprede sig som ringe i vandet, at vi kan få lov at møde endnu flere og være noget for dem. Så har det jo også lige været pinse, og vi havde traditionen tro en del forskellige sprog repræsenteret i kirken. Ikke så mange som sidste år. Sidste år var jeg oppe på 28 forskellige modersmål. Altså ikke bare sprog, du har lært i gymnasiet med, men altså noget, som er dit modersmål. I år var det så kun 20. Og vi havde teksten læst op på nogle af de her forskellige sprog. Så det er altså sådan noget som Filipino, det er mandarin fra Kina, det er lokale sprog fra Cameroon, Ghana, Togo, det er Kikuyu fra Kenya, det er engelsk, hebraisk, en del europæiske sprog selvfølgelig, det er spansk talende fra Sydamerika. Så rigtig fornøjeligt at se, hvordan Guds store værker blev forkyndt, blev hørt på forskellige sprog igen. Denne pinse, som det blev det, da apostlene de stod op der og fortalte om Guds store værker på pinsedagen der for 2000 år siden. Det var så også den her pinse, vi besøg af Sten Skovsgaard. Han var her for 6 måneder siden på besøg sidst, og det var der nogen, der kunne huske, det var der mange, der kunne huske, og der var nogen, der sagde, at han må være en god biskop, siden han sådan holder et vågent øje med sine præster. Og Sten er bestemt en god biskop, jeg er rigtig glad for, at han er min. Han havde ikke bare sin rejsebispekåbe med, han havde også en lille pinsehilsen med. En lille, sort, krøllet plastikpose, som han havde fået ude i Bethlehem. Og den havde han så med op på prædikestolen der og sagde, ja, den ser jo ikke ud af så meget, den her, siger han så. Men hvis du lægger den ud i solen, så skinner den lige pludselig i alle mulige farver. Og sådan kan den være et billede på os, siger han. Vores liv kan ofte ligne små, sorte, krøllede plastikposer. Men hvis Helligånden får lov at lyse på os og lyse igennem os, så kan han få lov at fylde os med et liv, som giver et genskin af det mangfold, som Guds liv er. Og egentlig en rigtig fin hilsen, synes jeg. Han tog så den her plastikpose og lagde den op på alteret, så lå der altså sammen med alle de her fine alterting, lå der så også en gammel, sort, krøllet plastikpose. Og mindede os om, at vi må bære os selv, vores liv frem for Gud. Og vores liv kan ofte være de her lidt livløse, måske krøllede, sorte plastikposer, ikke også? Men vi må bære dem frem for Gud, og han kan fylde os med liv. Efter gudstjenesten i søndag, så kom en af de, som havde været med til gudstjenesten, en israeler her fra Tel Aviv, han kom op og sagde til mig, om ikke han kunne få lov at blive døbt. Han havde både set og hørt om det her liv med Jesus, og det ville han gerne have. Og det er jo simpelthen noget af det bedste, man simpelthen kan opleve som præst, når der er folk, som gerne vil følge Jesus. Og jeg glæder mig rigtig meget til at skal snakke med ham, have en 4-5 dåbssamtaler med ham her over de næste uger. Vi rundede pinsen af med at tage til Yad HaShmonah. Der var i hundredvis, og måske endda over 1000 også, messianske jøder og andre fra
fra den messianske bevægelse. Det er jo ikke kun jøder, der er i de messianske menigheder, det er jo simpelthen også masser af hedninger, ligesom i vores egen. Og hvor vi så havde en fælles samling der. Det er en gang om året, at den messianske bevægelse kalder sammen til fælles helligdagsfejring. Og det var jo så i søndags, fordi den jødiske pinse og den kristne pinse faldt på den samme dag for første gang i masse år, og det var rigtig længe inden det sker igen. Så der var vi sammen. Og igen et udtryk for et af pinsens under, det her med, at mennesker fra virkelig mange forskellige steder i verden, med virkelig meget forskellige kulturer og virkelig meget forskellige historier, vi er et. Vi er et i Guds ånds enhed i troen på Guds søn. Glædelig pinse.